står i Hinnerup og til Lene Kolds fødselsdagsudstilling, hvor hun har samlet en række værker for et længere årrække. Det helt centrale i de her værker, det er, at livet skal leves, men døden er ikke noget, man skal frygte. Lene, det er jo en fødselsdagsudstilling, og dermed også en slags opsamling af, hvad du har lavet gennem lang tid. Hvis du nu selv skal sætte et par ord på, hvad den gennemgående tråd er i dine værker, hvad er det så? Tråden. Men hvad indeholder tråden? Eller hvad skaber tråden, rettere sagt? Historier. Men hvad er det for nogle historier, du gerne vil fortælle? Det kommer lidt an på, hvilken tid vi er i. Om altså, da Ukraine-krigen brød ud, der hed det krigsflammer 2023, for jeg er født i 43, og jeg troede ikke, der kom krig i Europa igen. Og så var jeg nødt til at sy et billede. Det kan starte. Men ellers er jeg med i kunstnergruppen Primus, og vi har et nyt tema hvert år. Og vi havde 30 års jubilæum for nogle år siden. Og der havde vi alle titler med. Det vil sige, at vi skulle blive inspireret af en af titlerne. Og så tænkte jeg, så laver jeg et billede til hver titel. Men 2023, hvis du skal lave et billede om 2023, hvad skal det så være? Et sort hul. Jeg har lavet det. Det skal bruges til næste år. Du har noget med kranier og menneskekroppe, der bliver lukket op. Ja. Hvorfor? Jeg synes, kranier er smukke. Og menneskekroppe, det hænger sammen med en bog, jeg fandt på Musgård Museum, med de smukkeste både tegninger og grafik, lavet af kunstnere i 1700-tallet, dengang man ikke havde mobiltelefoner og kameraer. Og så var kunstnere nødt til at sidde og tegne i obduktionsrummet. Hvor lægerne eksperimenterede med, hvad der var, måtte være. Hvad der var, måske. Der var nogle ret grusomme resultater ud af det. Ja, og det var ikke altid lægerne, de kendte noget til bedøvelse, så der var nok skrig og skrål. Hvad vil du gerne, hvis du nu skulle tænke på et værk, du gerne ville have lavet, positivt værk, du gerne ville have lavet, men ikke har lavet endnu, hvad ville det så være? Som jeg ikke har lavet endnu. Bare ordet tak. Return to sender, som titlen er i dag.